I dag er det frugternes dag. Der skal de heldigste frugter blendes. Kun de bedste af de bedste. Lad os se, hvordan det foregår. Oh my god, hvor er det? Jeg glæder mig til at komme i blenderen. Jeg vil gerne ned i blenderen. Jeg er bare så saftig nemlig. Ej, jeg glæder mig til at komme ned i blenderen. Ej, du skal da ikke i blenderen, mand. Du er helt kæmpe. Ja, jeg er så blommen, og jeg er meget bedre end dig, din rødne banan. Der mangler noget. Det skal nok hjælpe.